Velkommen til alle sammen. Endnu en Foot Champions Recap video, og så er vi jo tilbage igen. Så er det jo blevet mandag, det er en ny uge, bla bla bla, det hele kører. Som I kan se, jeg har faktisk valgt at tage en Arsenal-trøje på i en video for en gang skyld. Og af gode grunde jo. Jeg vil dog lige sige, vi starter jo selvfølgelig den her video ud med at købe et icon til mit hold. Fordi jeg var sådan, det var på tide lige at prøve noget nyt. Og i stedet for, at jeg faktisk kunne gå ud og købe en Ronaldo, Neymar, Messi, whatever, så tænkte jeg, lad os da prøve en icon. Og der til en 600k der en Drogba jo så, som jo så senere han er faldet til en, 500k eller sådan noget. Der har været det sygeste marked crash lige pludselig out of nowhere. Som nogen jo siger, blandt andet har, altså det har spillet en kæmpe rolle, det her med Smooky på pakker på 50k pakken, som jo har gjort en hel del for en masse forskellige. Men i sidste uge, der sagde jeg til jer, om I ikke please kunne stille mig nogle spørgsmål, en helvedes masse spørgsmål, og det har I gjort. Så tusind tak for det. Og ved du hvad, I må meget gerne fortsætte med det, fordi så kommer jeres spørgsmål højst sandsynligt med fra YouTube. Der er dog en enkelt ting, jeg gerne vil sige. Hvis I ser et spørgsmål i kommentarfeltet, som I tænker, det vil jeg også gerne svare på, husk lige at smide et like på hinandens kommentar, fordi så dem, der så er top comment, det vil sige dem, der har de spørgsmål, der er vigtigst, det er så dem, jeg kommer til at tage med, fordi det er dem, folk mest vil have svar på. Men vi går endnu en fed uge i vente, hvor jeg forhåbentlig kommer til at lægge en masse fedt content til jer. Jeg har en video, som jeg især har planlagt og skal optage i løbet af ugen, som jeg tror kunne blive ret banger, så den skal jeg glæde jer til. Den kommer nok op til weekenden først, fordi jeg vil gerne gøre lidt ud af den. Men det kan jo tage til den tid. Lad os da bare starte fra YouTube, fordi det er der, vi har fået spørgsmål fra i den her uge. Ikke noget Instagram feed, fordi I har været nogle maskiner på YouTube. Og Simon starter med at spørge til VL Recap, hvem vil du sige er det største, den største titelkandidat til Premier League i år? Eller hvem vil du sige er største titelkandidat dog til Premier League i år? Jeg vil sige, den er meget simpel. Og det er, jeg kan se mig selv derovre, det er derfor, jeg kigger derovre. Det er City, Chelsea og Liverpool. Ikke i rækkefølge, jeg vil sige, at den ligger til Chelsea som favoritter. Så kommer City lige bagefter, og så Liverpool ligger lidt som en... Jeg vil give 40%, jeg vil give 40% til både Chelsea og City, og så vil jeg måske give de sidste 20 til Liverpool. Måske endda kun 10 eller 15% til Liverpool, det er ikke, men ja, det kommer meget an på sådan som Salah, så det er egentlig mine titelkandidater til Premier League i år. Og til folk, der spørger om Drogba, er det værd, så kan jeg jo svare meget simpelt, nej, det var han ikke. Han var ikke super god, han var en fin boksspiller, det var sjovt at prøve ham, men han var tung, og han var ude af balance og lidt af værd, så det var lidt, hvad det var. Vi laver dog også en SBC midt i den her recap-video, så den skal I også glæde jer til, som vi kommer til her i vores startelver til næste VL, det er jeg sikker på, vi nok skal lave et eller andet sjovt hold med ham. Og apropos en, der har et City-profilbillede, så spørger Flamsold, hvad er de favorit SBC-kort i FIFA-historien? Ikke icons. Da jeg sad og skulle finde spørgsmål frem, forresten, så har jeg fået min rig ned under kameraet. Det håber jeg, I kan lide. Jeg skulle tænke meget, men jeg vil gå med sådan... Jeg har faktisk aldrig rigtig været den vildeste SBC, man sådan lige hvad jeg husker sådan tilbage på. Det er ikke fordi, jeg lavede den klassiske Sun Player of the Month, som I nok husker tilbage fra FIFA 17-tiden. Jeg mener, det var Hazard Player of the Month, som der også var, eller Player of the Year, et eller andet. Jeg har ikke lavet de der klassiske der, så jeg vil gå med en Alessandrini FIFA 18 julekort, jule-SBC-kort, mener det var. Eller så vil jeg sige et Lacazette fra FIFA 17 Liga-SBC'er. Det var en af de helt store SBC'er, jeg i hvert fald selv lavede med de der 20 forskellige SBC'er, man skulle lave for at få ham. Og det tog mig nærmest en hel dag for at lave ham. Men Lacazette har jo været en af mine yndlingsspillere også inden han kom til Arsenal. Og derfor så skulle jeg bare have ham. Så det var egentlig derfor, det gik med ham. Så spørger jeg tror, jeg vil gå med Lacazette. Fordi jeg har aldrig rigtig været generelt en... En SBC-mand, så jeg har ikke lige sådan andre bud. Så er der i hvert fald mange, jeg har glemt. Så må jeg jo skrive noget kommentarfelt, om der er nogen, jeg har glemt derude. Så spørger Adis, om der kommer mere IRL-content, altså en real-life-content, ligesom min uge i mit liv-blog. Jeg har lyst til at sige ja, bare ikke lige nu. Jeg tror, hvis folk skal sigte efter, for det første, hvis folk skal sigte efter noget en real-life-content, tror jeg, det bliver rykket over på second-kanalen fremover. Det skal jeg selvfølgelig tænke over lidt mere. Men nummer to ting, så tror jeg først, det kommer til at ske i 2022. Jeg tror, når, hvis jeg flytter hjemmefra, og jeg bliver fuldtid på YouTube og streaming og alt der, så tror jeg, I kommer til at se mange sådan små hyggevlogs over på second-kanalen, sådan en eller anden dag i mit liv, hister her. Så det tror jeg sagtens, I kan forvente, men det bliver nok først til den tid 2022-ish. Jeg kan ikke lige se lige nu, hvad jeg sådan skulle vlogge, der vil være spændende. Så ja, det er jo bare det.
Hansen spørger, hey Matt, hvor tror du Arsenal kommer til at ligge i PL, når sæsonen er slut? Og til folk, der ikke ved det, så over på min sekundkanal, der laver jeg nogle Arsenal-videoer efter hver kamp, hvor jeg snakker lidt om kampene, snakker lidt om vores situation i klubben osv. Så hvis folk vil høre meget mere om Arsenal, så tjek lige min sekundkanal nede i beskrivelsen, gå ind og subscribe. Der kommer snart Football Manager, det kommer i morgen ud, det officielle Football Manager-spil. Så fra den 10. 11. november ish, der kommer der en ny Football Manager-ser ud, så tjek min sekundkanal ud, smid et sub og vær klar derovre. Jeg tror, jeg er meget optimistisk, vi er stadig tidligt, don't get me wrong. Jeg er meget optimistisk på en top 6 faktisk. Ikke at den er sikker overhovedet, men jeg er meget optimistisk på, at det, vi kan sagtens, vi har et godt nok hold til at ligge i top 6. Og mere kan jeg ikke sige lige nu, det er simpelthen for tidligt, og det er ikke fordi jeg føler mig sikker på top 6, men jeg føler, at vi har holdet, der skal tælle for i hvert fald at ende i top 6 som minimum. Og for at vi, jeg vil i hvert fald sige, at jeg forventer, at vi ender i top 6, er til at tælle, så vil jeg i hvert fald føle mig skuffet, men nu må vi se. Christoffer, han spørger, hvad synes du om FIFA 22 indtil videre? Jeg har jo faktisk lidt mere her på det sidste, det ved jeg ikke om jeg har lagt mærke til, jeg lavede en Kungo SBC'en, og så har jeg også lavet en SBC, som kommer i den her video, som jeg, ja, den kan jeg lige skal spoil nu, er Martes flashback, cause why the fuck not. Jeg er blevet meget mere en content man, sådan jeg holder, selvfølgelig jeg er blevet fuld content creator i år, og jeg går lidt mere ind i spillet, sådan jeg har det lidt sjovere med det, sådan jeg synes det er mere spændende nu. Det skal siges for mig, alle andre år har jeg aldrig sådan holdt øje med hvilket content der kunne, men lige pludselig så hørte jeg det bare fra nogen. Og så er det hvad det er. Nu er det sådan hver dag, der tjekker jeg klokken 7, se om der rører fedt content ud. Og hvis der rører det, så prøver jeg at lave en eller anden video ud af det eller andet. Og det synes jeg er mega spændende. Så til jer, der har levet i det i sådan 2-3 år, det er jeg lige startet på. Så det er sådan helt, helt fedt for mig. Men jeg vil sige, gameplaymæssigt er FIFA 22 nok det værste spil, jeg har spillet. Så det tog lige en hurtig drejning. Men ja, FIFA 22 er klart mit mindst likable spil af alle FIFA-spil, der har været. Og det er super, super ærgerligt, men jeg hygger mig med det. Det er ikke fordi, jeg går super meget op i resultaterne i spillet, jeg skal bare have det sjovt, så jeg prøver bare at få det bedste ud af det. Det er ikke fordi, jeg sådan tvinger mig selv til at spille spillet, fordi jeg hygger mig bare med FIFA. Det er jo trods alt et fodboldspil, så ja. Rasmus spørger, hvilket hold du synes der er bedst i øjeblikket, Chelsea eller Liverpool? Og der vil jeg sige, han spørger for 6 dage siden, det kunne faktisk godt være, at jeg har sagt Liverpool der, men jeg vil sige Chelsea. Jeg føler, at Chelsea ser lidt mere som en titelkandidat ud, hvor der er lidt spørgsmålstegn på Liverpools hold. Og det synes jeg især, at vi så mod West Ham. Så nu må vi se, om de får ret op på det, men jeg vil sige, at Chelsea det ligger lige en tand over Liverpool lige nu, hvem der er sådan er bedst i øjeblikket. Og så spørger Frederik jo så, om jeg tror på, at Arsenal får europapladser i år, og jeg har lyst til at sige ja, lige nu som det går, men efter landsholdspausen, der kommer vi jo virkelig to store kæmpe test imod. De næste tre Premier League runder hedder udebane mod Liverpool, den hedder så hjemmebane mod Newcastle, og så hedder den altså udebane mod United. Så det er to i hvert fald kæmpe test, og så et must win mod Newcastle. Så det bliver spændende at se. Og så det sidste spørgsmål, jeg har taget med til i dag, det er fra Rasmus, hvem jeg synes er bedst af Lewandowski og Messi. Så PS, fortsæt det gode arbejde, jeg elsker at opleve hver dag. Come on. Come on, Rasmus, det kan vi godt lide. Jeg vil sige, at Lewandowski er en bedre målscorer, men Messi er en bedre spiller. Har jeg lyst til at kalde det. Det er sådan lidt min holdning der. Måske lige nu på formen, så vil jeg jo nok sige, at Lewandowski er en bedre spiller, fordi det går jo ikke super godt for Messi nede i den franske liga. Men det må være lidt, hvad det er. Jeg synes, hvis man ser på året, så synes jeg, at Messi har været en bedre spiller, men Lewandowski har været en bedre målscorer. Uden at have styr på stats eller noget overhovedet. Men jeg ser bare Lewandowski som sådan utrolig, utrolig fucking god nier. Så det er egentlig mere det. Anyways, det var simpelthen de spørgsmål, jeg tog med til i dag. Så vil jeg jo lige gøre lidt reklame for, at jeg faktisk er begyndt at også vil tage min streaming lidt mere seriøst. Den vil jeg gerne have bygget op igen. Jeg regner med snart at få sat nogle sub goals op og lidt af hvert, så vi kan gøre streaming lidt mere spændende for jer derude. Og jeg er begyndt i hvert fald at sige til mig selv, at jeg skal minimum streame 3 gange i ugen. Det gjorde vi i forrige uge, hvis jeg lige husker helt korrekt. Og så gjorde vi det også i sidste uge. Og det satte jeg også på at gøre i den her uge i hvert fald minimum 3 gange. Det kan også være, at det bliver 5 gange. Det kan være, at det bliver 7 gange. Det kan være, at det bliver, ja, 3 gange kun. Men det er i hvert fald min plan. Så hvis I ikke følger mig ind på Twitch, må I meget gerne gå ned og smide follow. Og hvis jeg går live på et tidspunkt, så må I også være velkommen til at smide et Twitch Prime sub, hvis I har et gratis set. Eller subscribe. Jeg satte i hvert fald på at sætte nogle sub goals op. Vi skal lave nogle nye modes, som jeg også lige er i gang med at brainstorm lidt histe her. Og hvis I vil hjælpe mig med noget af det, så må I jo gerne skrive kommentarfeltet. Og hvis I vil kommunikere lidt tættere med mig, så har jeg altså også en Discord. Link ned i beskrivelsen til den, og der kan I altså også skrive med, hvordan, og der vil jeg prøve så ofte som muligt at tjekke den for at holde øje, om I skriver noget til mig derinde. Anyway, så den her VL var jo den første VL, hvor jeg ikke havde nogen VL-challenge kørende, så jeg skulle rigtig få testet mit niveau. Og det ender faktisk med, at jeg får 12 wins, mener jeg 13 wins, tror jeg, eller sådan noget.
Og jeg har tabt 4, så jeg skulle vinde resten for at komme op på de 16 wins. Men jeg tabte desværre i 92 minutter eller sådan noget, det femte nederlag, som desværre ødelagde lidt drømmen. Så spoiler alert, vi slutter på 12 wins, som jo så er rang 2, hvilket altså, det er sgu fint nok for mig. Men jeg har set en prediction om, at der skulle komme et rigtig, rigtig lækkert Team of the Week ud, blandt andet med Neymar på. Så det er super ærgerligt, at jeg lige kunne have fået en ekstra Team of the Week pakke der. Men sådan er det jo. Der er jo ikke så meget at sige til dig. Jeg tror også, det er det sidste mål, vi får i dag for den her video. Men ja, som I kan se på skærmen, så slutter vi altså i rang 2. Og det er egentlig fint nok for mig. Jeg vil egentlig bare slutte af på den her video og sige kæmpe tak for støtten, PT. Ja, tak for støtten på videoen forleden med JK. Det motiverer mig til at lave flere collabs, til at lave fede andre idéer. Og som sagt, jeg har fundet på en, som nok skal ud i den her uge, som jeg regner med bliver en banger. Det er noget, jeg skulle bestille udefra, som kommer hjem. Så nu må vi se, hvilken succes det jeg bringer, men der fik jeg en lille teaser på det, og så satte jeg på at kunne lave en eller anden pisse sjov video af det. De her recaps, det er bare sådan noget chill, hvor jeg bare sidder og snakker lidt med jer. Men de skulle også meget rare at lave, så det ikke hele tiden er total meme over det hele, som min kanal er blevet til. Men jeg kan godt lide det, jeg elsker det, jeg synes det er sjovt at lave, og jeg nyder virkelig at lave YouTube-PT. Og det tror jeg også, I kan se på mig, og vi er tæt på de 32.000 subs, så... Ja, jeg vil egentlig bare sige mange, mange tak for støtten. Det er kun starten på det. Og så let's keep improving together, tænker jeg. Lad os tage det stille og roligt og se, hvordan det går. Ellers må jeg have en fortsat god dag. I ser pisse godt ud. Husk at smide like, hvis du kan lide den. Subscribe, hvis du er ny. Ellers så ikke så meget at sige. Vi ses selvfølgelig i næste video. Hej.